Hej så. Mit navn er Anders. Jeg er ikke ingeniør. Jeg har heller ikke evnerne til at være det. Der mangler jeg simpelthen alt for lidt fantasi. Men i det her afsnit, der skal vi jo til at prøve kræfterne af med at skabe nogle fantastiske af fra helvede, jeg bed mig i læben. Hej så, skal vi lige prøve igen og se, om vi kan få styr på tungen denne her gang. Jeg hedder Anders, og velkommen til en lille besis video, hvor jeg skal lade som om, at det, jeg har de awesome engineering skills her. Han bygger, kan vi klare det? Skal vi se her. How to build, yes. Build first wooden, yes, yes. Vi skal bare bygge noget træ her, stille og roligt her. Bum, bum, bum. Pause her. Det går ikke så godt, det der. Det var flot. Det var flot, Anders, det der. Du kommer til at bygge for langt. Fuck det. Hvordan der? Vi giver den gas på den store måde her. Stille og roligt. Ja, det er bare... Det her, det er bare engineering skills for the win her. Det kan jeg godt sige, altså. Der kan Minecraft altså godt blive hjem og lægge sig. Altså, jeg siger det bare her. Der kan vi bygge alt. Men vi skal... crap. Hvordan er det, vi gør? Race blocksen der. Sådan der. Yes. Så skal vi lige have lidt forstærkninger på her. Stille og roligt. Sådan der, så har vi selve grundformen, det kan jeg også sige her, ikke også? Altså, det er bare super duper. Så det vi gør nu, det er, at vi skal sætte nogle hjul på. Og det skal jo bare være super awesome hjul her, vi får sat på all over the place her. Stille og roligt, sådan der. Men vi er jo ikke færdige endnu, fordi nu skal vi jo til at krige selve våbnet. Vi skal jo smadre det der, den der lille hytte med de der nederen drik, de får der. Som bare står der og spiller så bredt. Og det vi gør her, det er, at vi lige forstærker hele muligheden her. Og også lige, du er ikke så god til at ramme her, det kan vi godt se. Vi reinforcer hele lortet her. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg bygger her, men sådan der altså. Og sådan der, så får den lige sådan en battle ramp der, bumme lumme lum. Ja. Skal vi prøve at se, om vi kan nakke lortet her? Det tror jeg faktisk, at vi kan. Så skal vi bare fremad for fuld spade her. Oh shit, den bouncer lidt der. Så vi kører. Sådan der. Vi smadrer helt lortet her. Sådan der. The zone has been conquered. Oh yes, baby. Okay, vi har en borgmur, og der står simpelthen nogle tosser derop og skal... smadrer vores ting, ja, det går ikke. Det går jo virkelig, virkelig ikke. Vi skal nok have noget skjold på en eller anden art, tænker jeg. Jeg tænker, det er jo nok rundt om hjulene for det første. At vi lige skal have tingene på plads. Kan vi lægge den der? Okay, det ser slet ikke dumt ud. Nej. Fuck det. Det er lige meget. Det skal ikke se smart ud. Det skal bare være flot. Og sikkert. Ha! Gøy! Sådan der. Vi prøver. Vi stikker af nu. Vi ses, gud her. Hej, hej. Oh, shit. Vi skal lige have vendt lortet her, kan jeg se. Nej, lad nu være. Så røg mit hjul kraftedet med mig. Kom nu her. I got an idea. Hej, got an idea. Holy shit. Vi skal lige have erased nogle blok her. Stille og roligt her. Vi smadrer lige alt det her. Sådan der. Fordi det vi gør nu, i stedet for, det er simpelthen, at vi giver simpelthen gas på den her måde, og så flyver vi kraft helvede over lortet. Og smadrer det på den måde. Kom så. Kan vi ikke komme fremad? Okay, ny plan. Yeah. Jeg tror, vi skal have lidt... vi skal nok have lidt mere bagud. Vi skulle nok lige have lidt flere propeller her. Sådan, så vi undgår det der... Ja, fremad. Prøv. Charge! Sådan der.
så prøver vi lige at hoppe ned her. Så vil jeg lige prøve noget her, så tænker jeg, at fartestallet, det kunne være meget spads lige at prøve sådan her nemlig. Kan vi nu? Ej, det kunne vi ikke. Jeg tror, vi skal gemme det til næste gang. Jeg tror simpelthen, at mine ingeniørskills, de skal simpelthen prøves på en anden måde, fordi det her, det ser ikke ud til helt at virke. Men er det noget, du gerne vil se lidt mere af på kanalen her, så er du meget velkommen til at give videoen et like og smide en kommentar i boksen nede under, så at sige. Og så vil jeg takke af og sige tak, fordi du gad at kigge med. Mit navn er Dennis Gamer 605. Husk at smide en sub og en like på kanalen, og så ses vi næste gang. Hej hej.